for ørerne. Mere for ørerne. Radio Silkeborg. Minutter i 9. Her var Lilywood og Prayer and Sea på Radio Silkeborg. Vi giver dig mere for ørerne dag og nat, og lige om ganske få sekunder, der giver vi også et heldigt par et spritnyt køkken til 30.000 kroner fra Kvick i Silkeborg. De 4 par, endnu en gang, lad os lige hurtigt remse dem op. Marie og Christian fra Lemming, Maria og Martin fra Kjellerup, Simone og Jakob fra Silkeborg, og Karina og Anders fra Silkeborg A. Og Doran, nu er konkurrencen slut. Den gik hurtigere, end vi lige havde forventet. Det gik meget hurtigt, end lige hvad jeg forventede. Jeg havde forventet 20 minutter, men den hurtigste tid, det var 11 minutter og 26 sekunder. Det skal jo siges, det er jo ikke kun hurtigheden, der har gjort udslaget til vinderen af det her køkken her. Det har også noget at gøre med, hvordan det færdige resultat ser ud. Men lad os starte med fjerdepladsen. Skal vi ikke bare det? Og hvad er præmien egentlig på fjerdepladsen? Jamen, præmien, det er en brugstangsæt fra Hans Rue, og så 2 håndklæder fra Kassø, som Martin og Maria får. Og på tredjepladsen, der har vi Jakob og Simone, som vinder. Og hvad er det, de vinder, Duren? Jamen, de vinder nogle holder og så videre til kniv og bestik, og en holder til iPad er der også i. Men det er til en værdi af 4.000 kroner, man får der. Ja. Og se, nu er det jo dumt at sige andenpladsen, fordi så ved førstepladsen, at de har vundet. Så lad os da egentlig bare tage førstepladsen, skal vi ikke det? Gøre det. Er I klar? Jamen, førstepladsen, det er med en tid på 11 minutter og 26 sekunder, og det er Christian og Maria. Og stort tillykke til dem. Sådan! 30.000 kroner. Der kan man få meget køkken for. Det må man sige. Så det må vi jo håbe, at... og en flot anden præmie er der jo selvfølgelig også. Vi skal ikke glemme anden præmien, fordi det er faktisk en rigtig god præmie også. Og det er en M-hætte fra Eiko. Og de har jo rigtig mange M-hætte, man kan vælge. Og gå ind på deres hjemmeside, og så se, hvad der er der. Men det er simpelthen en værdi til 8.000 kroner, man får der. Og det er Anders og Karina, der får det. Nej, I får også et klapsalve for. Sådan der. Jamen, det gik jo meget hurtigt. Det gik rigtig hurtigt, ja. Så nu skal vi jo bare gå rundt og spise lidt og hygge lidt og tage nogle billeder. Marianne, æbleskiverne, hvordan står det til med dem? De er gode nu. Sådan, yay! Jamen, stort tillykke til alle. Endnu en gang en kæmpe stor klapsalve. Så fik vi altså fundet vinderen af det spritnye køkken her fra Kvick i Silkeborg til 30.000 kroner. Og vi fik samlet nogle skuffer, sådan mere eller mindre i hvert fald. Radio Silkeborg. Radio Silkeborg.